Mere end 1,5 million danskere fulgte med i går, da Mikkel og Guldkortet havde premiere. Og velkommen Marco Ilsøe og Jonas Schmidt. Marco, du spiller jo Mikkel i denne her serie, og Jonas, du spiller måske en af de mest gnævne nisser, vi har set meget længe på dansk tv. Ja. Hvordan får I noget julestemning ud af de nisser der, vil jeg bare lige spørge? Jamen, det ved jeg heller ikke. Altså, jeg håber, den kommer hen ad vejen, vil jeg sige. Altså, der har i hvert fald været meget glæde, kan man sige. Så mangler vi selvfølgelig lige julestemningen. Altså, men tror du ikke, den kommer den ikke hen ad vejen? Hvad tror du, Marco? Altså, jeg tror også, den kommer hen ad vejen. Altså, ja. Til at starte med, der er det jo lidt trist. Så der er håb om, at vi får tøet lidt op på nisserne. Hvordan var det at arbejde sammen med nisserne, altså da I optog serien? Det var jo ekstremt sjovt. Altså, jeg tror aldrig, jeg har oplevet noget sjovere at være sammen med de 3 tosser. Altså, vi havde noget på sættet, der hed børneetik, fordi at vi kunne ikke, altså den moralske tone, den var ikke altid sådan lige der, hvor den skulle være. Så der var simpelthen børnecensur? Der kom noget, der hed børneetik. Så folk fik lov til at råbe børneetik produktionen, hvis det gik galt. Hvis der var for mange børn i nærheden. Ja, men vi kunne ikke styre det. Nej, I kunne alligevel ikke styre det. Det handler jo om at tro på nisser, blandt andet denne her serie. Hvornår er det i orden at tro på nisser, og hvornår er man for stor til det, Marco? Puha, det bestemmer man jo helt selv, synes jeg. Ja. Altså, det er jo op til en selv. Altså, der er jo mange, der synes, der er forskellige aldersgrænser for det, men jeg synes selv, man bestemmer det. Ja. Har du troet på nisser, Jonas? Mhm. Tror du på nisser? Ja, det gør jeg i hvert fald. Skal vi se et klip med nisserne? Ja, det synes jeg. Nisserne fra i går. Ja. Første møde. Mikkel, det bliver dit første møde, det kommer her. Er I flere? Hvad ser du ud som om menneskebarn? Selvfølgelig er vi det. Kom så, god dreng, kom her. Vi går. Hvor bor I? Vi ønsker ikke at vide, hvor I bor, og I ønsker heller ikke at vide, hvor vi bor. Kom så, god dreng. Du skal ikke tage dig af min bror, Niels Gammelbror. Han er altid sur. Han er altid sur. Ja. Det handler også om nisserne, det handler jo også om den her familie, hvor farmand jo ret tidligt, allerede i går i det første afsnit, gjorde opmærksom på, at det blev ikke julen med de allerstørste julegaver. Hvordan ser din ønskeliste ud i år, Marco? Altså din helt egen? Der er jo nogle store gaver på, selvfølgelig. Ja. Man skal altid drømme stort, ellers bliver det ikke sådan noget. Nej, men det er nemlig også det, der bliver sagt i serien i går. Man skal starte lidt højere, og så kan man altid gå nedad. Ja. Hvor starter du i år så? Puha, det er forskelligt. Fodboldstøvler og fodboldting, det er nok det, der er mest af. Ja. Bare fodboldting. Ja. Fodboldting. Skulle du da også fodboldting i år, Jonas? Nej, jeg har aldrig været så god eller vild med fodbold. Altså, jeg ønsker mig mest underbukser og strømper og sådan noget. Det var meget godt. Ja. Og så måske Lego Batman til Xboxen, til mig og drengene derhjemme. Ja. Så lidt leg også. Ja, helt klart. Jeg er meget til leg. Meget til leg. Ja. For sagen. Marco, har I sådan nogle bestemte juletraditioner hjemme hos jer, som skal overholdes? Ja, vi rafler altid om gaver. Nogle små gaver, vi har købt til en 20 eller sådan noget. Plejer vi altid at rasle om. Okay. På tid. Okay. Og så holder vi det altid hjemme hos min mor eller hos min onkel. Ja. Det er om at stjæle gaverne fra hinanden. Ja. Det er en god. Det er faktisk også det er meget god juletradition. Den kan vi jo så godt lige give videre. Ja. Marco, nu er du så spillet med i denne her. Det er den serie, du har været med i. Du har ikke været med i andre film. Nej. Men betyder det, at du nu skal til at være skuespiller? Nej, jeg går efter fodbolden. Men skuespiller, der er anden valg. Det er godt. Så har du skuespiller at falde tilbage på, hvis det ikke bliver sådan en fodboldkarriere? Ja, det tror jeg. Godt. Mikkel og Guldkortet i aften. Tusind tak for besøget til jer to. Tak.